Porque hasta que alguien dice al resto. Incluido en el sur, la bolería está libre y tú mismo eso. Eso ahí es bien. Ayer que acudí al resto, si... ¿Iré? Si... ¿Y por eso? Si usted, policía, ha tenido la historia, si es... ¿Cuál? Por eso, como uno de mis opciones, og jeg vil gerne benytte plejse af det ene ord til min til at knytte nogle enkle bemærkninger, før det officielt går i gang. Byrådet besluttede jo for lidt over et års tid siden, at kommunen skulle overtage driften af museerne. Og det er de tre museer, som tidligere har heddet Bymuseum, Edersamling og Edersamling og Sesvormsamling. Og det skulle så ske i samarbejde med Historisk Arkiv. Og man kan sige, der har været mange praktiske ting, vi har sat i gang undervejs. Og der skal ikke være nogen tvivl om, at vi selvfølgelig er klar til at påtage os opgaven. Og vi har også en klar mål, nemlig at formidle historie og styrke kulturudbuddet. Og først og fremmest også styrke turismeindsatsen. Og i dag kan vi så løfte sløret for en del af de ting, vi har tænkt os at gøre. Og det vil vi blandt afsløre lige om lidt her, så I kan se noget af det, vi har gjort. Men jeg vil gerne begynde lejligheden her til at sige tak til, I kan se, hvor det står, Svend Sørensen og Lennart Madsen fra Haderslev Museum. Nej, det ved jeg ikke. Museum Søgerne. For det er nogle samarbejde, vi har. Og ja, Lennart, vi lovede jo det i sidste opdrag, som vi plejede var. Så er det det. Det er man ikke. Så længe vi ikke bliver nervøse, så kommer det. Og vi ser selvfølgelig frem til et godt samarbejde, som vi har haft de sidste 25 år, og det vil vi også lidt fremover. Men det er også vigtigt her at sige tak til og håber om godt samarbejde, til Sexis Vognsamlings venner og til Arkivums Herresforening. Det er jo vores to støtteforeninger, som vi jo meget gerne vil inddrage her i den kommende tid i, hvad der skal ske med museerne. Jeg skal også byde en tak til de frivillige her på stedet, de iværksættere, som gør, at vi kan vise, hvad er rumproduktion i det. Og ellers så vil jeg sige, at programmet i dag bliver rundt til Anna Mielsen, vores formand for fritidsudvalget. Og så kan jeg se, at der er ikke så mange kolleger mødt, men så tager vi nogle af vores direktører, så de kan få afsløret vores programmet. Så velkommen til, og jeg håber, at I vil nyde de næste par timer der. Der er også noget at spise bagefter. Så velkommen til. Jamen, jeg har også fået lov til at byde velkommen til Historie Haderslev, det historiske samlingspunkt mellem Historisk Arkiv, Ehlers-samlingen, von Oberbergs Hus og Slesvigske Vognsamling. Det her er jo dagen, hvor den officielle overtagelse endelig sker, og Historie Haderslev søsættes. Historie Haderslev, som Bent var ind på, den samler nyere tids historie og kulturarv i Haderslev Kommune, og den omfatter Historisk Arkiv og de tre museer. Og baggrunden, den kender de fleste jo, og Bent var også lige inde på det. Museum Sønderjylland blev jo sidste år nødt til at skille sig af med en række af deres afdelinger på grund af nogle økonomiske udfordringer. De tre af de afdelinger, de lå her i Haderslev, og det gør de stadigvæk. Og efter anbefaling fra Kultur- og Fritidsudvalget, der valgte byrådet så at redde de tre afdelinger, Slesvigske Vognsamling, Ehlers-samlingen og von Oberbergs Hus, det vi tidligere kaldte for Bymuseet. Det gode ved, at det går deres tid, det er, at man får tid til at nytænke og retænke, hvordan skal det her præsenteres, hvordan kan det få et nyt udtryk, og hvordan kan man sikre en indbyrdes sammenhæng. Og det er ret overbevist om, at det lykkes ved, at Historie Haderslev under et samler den nye tids historie af vores kulturarv. Det håber jeg også, at I som borgere vil opleve. Og så er de politiske intentioner i hvert fald blevet efterlevet. Og med Bent Vester Rønne ved roret, som senest også brillerede med Guld i Købstaden i DR, så er det ikke gået helt galt. Så da Museum Sønderjylland ikke længere kunne drive de tre museer i Haderslev, så måtte vi finde en anden løsning. Og jeg vil sige, sikke en løsning. Historie Haderslev, det skal ses som en fælles overbygning for de tre afdelinger og Historisk Arkiv med i syd.
Og det er jo lige præcis noget af det, vi kun turde håbe på, dengang da vi besluttede, at tingene skulle nytænkes. Jeg vil gerne kvittere for det rigtig gode stykke arbejde, der blev lagt. Og tænk i forbindelse med overdragelsen. Museerne, de er reddet, og udtrykket og præsentationen, det synes jeg også personligt, bliver det spændende at følge og dykke ned i, som tiden kommer. Og udover at dag i dag også byder på reception og præsentation af Historie Haderslev, så er der også åbent hus på de tre museer. Og efter receptionen her, på stedet her, så vil jeg også selvfølgelig opfordre alle sammen til at besøge de andre afdelinger. Også hvor man kan se i Fornogbergs hus, udstillingen Haderslev brænder. De kyndige ved jo, at Haderslev brændte i 1759, og det er noget af det, der bliver fortalt under den udstilling. Desværre, mens jeg står op for det, jer andre til at besøge det, kan ikke engang selv deltage. Jeg skal til Pinneberg i Tyskland her om lidt. Jeg skal holde en anden tale på tysk, men det er en helt anden historie. Og så vil jeg sige, at Historie Haderslev som overbygning for de tre museer, den skal også have øget deres besøgstal, og det er jeg ret sikker på, at det vil lykkes. Og jeg er også rigtig glad for det var nemlig også bekymringen for et års tid siden, i forhold til det museale præg, vil det nu blive bevaret? Det kan jeg konstatere, fordi at den daglige leder, det bliver Daniela, og hun er i dag leder af vognsamlingen i Slesvig, og dermed synes jeg også, man kan sikre det, som nogen har som bekymring, at det museale præg, det bliver i hvert fald bevaret. Og den røde tråd i opgaven er også sikret, fordi både vognsamlingen og Evertssamlingen beskæftiger sig med tiden fra 1600-tallet, og det samme gør Historisk Arkiv. Bymuseet har måske aldrig været et rigtigt museum, snart et sted, hvor Haderslevs historie blev fortalt, men bygningen, den får en funktion. Og hvad kan I som borgere så forvente? Ja, vognsamlingen og Ehlers-museet med den store samling af lærtøj har nu, ligesom før, to opgaver. De skal formidle historien, for eksempel for skoleelever, og vi skal have besøg af turister, forhåbentlig rigtig mange turister. Så selvfølgelig, i optimismens ånd, bliver der trukket rigtig mange gæster til museerne. Så i dag er der faktisk ikke kun reception og åbning af Historie Haderslev. Man kan faktisk også sige, at museerne flytter hjem til Haderslev igen. Fordi vognsamlingen under Museum Sønderjylland har været organiseret under museets afdeling i Aabenraa, og museumschefen i Tønder har været chef for Ehlers-samlingen. Samlet set, som Bent var inde på, vil arkivet og museerne blive drevet af relativt få ansatte. For intentionen var også dengang fra byrådet, da vi besluttede at overtage og drive, at der skulle være en høj grad af frivillighed. Og på den måde er tingene jo lykkes. De frivillige, de skal med til at foreslå, hvad Fornogbergs hus kan bruges til fremover. Huset det kan bruges til noget mere, end det gør nu. Og der er nedsat en gruppe af frivillige, som skal komme med nogle forslag. Jeg synes, det bliver spændende at se, hvordan det kommer ud i form af tilbud til de museumsrummende og historisk bevidste borgere, gæster og turister. Og til sidst vil jeg gerne på vegne af byrådet og Haderslev Kommune anerkende det store stykke arbejde, der ikke alene lykkes med at lave noget spændende i form af Historie Haderslev, som jeg afslører om lidt, men også med måden, der sker på. Derfor en rigtig, rigtig stor tak for indsatsen til alle involverede. Og til alle jer andre, tag godt imod tilbudene. Tillykke til alle borgere og turister, og god sommer. Nu vil jeg sige, nu var der jo lidt flere kollegaer i her. Først var det Maria, Henrik, hvis I vil komme. Det er også en kollega, der er vores. Ja. Tak.
Well,